God aften, Kulhus. Glædelig Sankt Hans. Glædelig Sankt Hans. Tak til Tino for at afholde denne her Sankt Hans aften igen i år. Jeg har boet i Kulhus siden 68, da jeg kom hertil som en lille dreng. Jeg kom hertil sammen med mine forældre, som genåbnede Kulhusslagterne. I Danmark har vi både tradition for at slå katten af tønden og at tænde Sankt Hans bål. Lidt voldsomt, da begge traditioner som udgangspunkt var ret voldelige. Men i dag har vi ikke en kat i tønden, og vi brænder gudskelov heller ikke folk af på bålet længere. Igen i år afholdes Sankt Hans aften med bål her ved Kulhus Havn, og jeg tør godt at sige, at det er det smukkeste sted i Kulhuset. Sankt Hans navnet stammer fra Johannes Døber, hvis opgave var at opfordre folk til at leve, som Gud ville have det. Tilnavnet Døber fik Johannes, fordi han døbte folk i Jordanfloden. Jeg vil nu ikke opfordre jer til at blive døbt i vores fjorde, men til gengæld vil jeg gerne slå et slag for vores dejlige plet her i den nordlige del af kommunen. Her finder vi marker, vi finder eng, skov og vand. Og skal vi være lidt kække, kan vi godt kalde spidsen af Hornsherred for et lille Skagen, her hvor Isefjord og Roskilde Fjord mødes. Kong Christian den 4. besluttede i 1633, at der skulle anlægges en skibsbro på den nordlige spids af Hornsherred. Herfra skulle der udskibes tømmer og brænde og trækul fra Nordskoven. Hertil blev der ansat en mand, en kulsviger, til at holde øje med udskibningen. Til ham blev Kulhuset bygget. Herfra stammer navnet Kulhuset. Skoven Hornsved og Kulhuset er blandt andet kendt for alle sine sommerhuse. Om sommeren fordobles indbyggertallet fra 900 til 1800 bare i Kulhuset alene. Jeg kan godt forstå, at der er så mange, der synes, at denne del af vores kommune er det smukkeste sted at være. Vi er et samfund, som tror det bedste i alle. Vi møder hinanden med smil og et vink. Vi er stolte over vores dejlige område, og tror måske også nogle gange, at det hele drejer sig om os i Kulhuset. Vi kan godt have det lidt stramt med, at alting skal foregå over på den anden side af Roskilde Fjord, helt derovre i Frederikssund. Den nordvestlige del af vores kommune har mange smukke ting at være stolte over. Skovens smukke kirke, Nordskoven med de gamle træer, Bagnehøj Efterskole, det smukke kursuscenter på Bautahøj, Skovens Forsamlingshus, Kulhuset Kultur- og Medborgerhus og DCU Kulhus Camping. Her er masser af lokale ildsjæle, som åbner små butikker og tilbyder oplevelser til os alle. Cykelstien til jeres pris, som har været mange år undervejs, men som helt bestemt er en tur værd. Fiberforbindelse, 5G-master, elstander ved vores dejlige brus, virker lige om lidt. Ja, vi har mange ting her på denne her lille plet. Men vi har også udfordringer. Toiletterne ved havnen. Kommunen har besluttet, at der skal opføres et nyt toilethus, som skal erstatte de toiletter, der var på den gamle kro. Efter planen skal det bygges til næste år på den vestlige side af Kulhusvejen, mellem den gamle koloni og flagstangen med det kommende blå flag. For at vi kan beholde et af kommunens 2 blå flag, skal vi blandt andet have adgang til toiletter. Fra 1. juli og frem til 11. august vil der komme blå toiletvogne, som er en midlertidig løsning i år. Vores gamle færge Columbus. Den ældre dame blev bygget i 1947 i Norge. Færgen kom til Danmark i 1962, hvor den blev ombygget, så hun kunne sejle mellem Kulhuset og Sølager.
Det har hun så gjort lige siden, dog med en lille pause mellem 2002 og 2005, hvor Jægerspris Kommune købte Columbus tilbage. Men alting var ikke evigt. Columbus er i dag en træt dame, som gerne vil gå på Arne-pension. Nu er spørgsmålet, om der kan komme noget andet, der kan tage over. Med støttegruppen Bevar Overfarten, Kulhus og Sølager, kan man på Facebook se, at der er ildsjæle, der kæmper for denne sag. Her til aften går der nogen fra styregruppen rundt, så hiv fat i dem og hør lidt mere om deres arbejde. Hvis nogen har glemt mit navn. Jeg hedder Bjørn Rasmussen, og jeg stiller op til KV25 i Frederikssund Kommune. Rigtig god Sankt Hans og en dejlig sommer til jer alle. Tak. Tak for det, Bjørn. Det var godt. Flot. Skal jeg stoppe med at filme? Nu var det et øjeblik, så